Panasonic er ude med deres første 2015 modeller, og det er med det nye Firefox OS, en ny smart TV-brugeroverflade, som lægger sig op af, hvad vi har set sidste år fra LG og de andre producenter ude med Android TV og Samsung ude med Tizen. Og det er altså Panasonics bud, det her Firefox OS, på en let og enkel smart TV-brugeroverflade, som skal gøre det nemmere at gå fra TV til apps og så videre. Og som startskærmen her, så når du trykker på home-knappen eller hjemmeskærmen, som Panasonic kalder den, så har du som standard de her tre ikoner: live TV, apps og enheder. Og under enheder er det selvfølgelig dine HDMI-porte, dine tilsluttede DNA og USB harddiske og så videre. Og det er så de tre, hvad kan man sige, hovedmenuer, som eksisterer som standard, og du kan se, at det går hurtigt at komme ind i menuen, når man trykker på home-knappen her. Og det, du så kan gøre, det er, at du kan gå ind og sige, nu vil jeg gerne have en app tilføjet på den her hjemmeskærm, og det kunne fx være Blockbuster måske, du gerne vil have tilføjet, og så går vi ind under den app, og så trykker vi option på den app på fjernbetjeningen, og så kan vi altså vælge at føje den til hjemmeskærmen. Og så bliver den lagt ind som en ikon her, så vi altså har adgang til den på lige fod med live TV og enheder osv. Og vi kan selvfølgelig gå tilbage og tilføje flere apps, men vi kunne også gå ind og tilføje en live TV-kanal, hvis vi vil have den med på listen. Det kunne jo godt være, at vi har en TV-kanal, vi ser meget ofte, måske TV2 News, som vi gerne vil have tilføjet. Og så trykker vi bare option på den kanal, og så trykker vi føj til hjemmeskærmen, og så har vi altså den på hjemmeskærmen på lige fod med apps osv. Og på fjernbetjeningen er der faktisk også en Netflix-knap, som du bare kan trykke på for at starte Netflix op. Skal vi kigge lidt på opstartstiderne, så kan vi prøve at starte Blockbuster-appen her. Og det går forholdsvis hurtigt. Nu er der også en firekernet processor i det her TV, så altså en rimelig hurtig opstart med Blockbuster her. Og så kommer der som standard en trailer, men du kan også gå tilbage til forsiden og kigge, hvad det er. Og Blockbuster, de er ude på rimelig mange fjernsyn, altså også Panasonic. Her i hjemmeskærmsmenuen, der har du selvfølgelig også mulighed for at flytte rundt på de her ikoner, så du kan få den i den rækkefølge, du gerne vil have. Du kan klikke på option-knappen, og så kan du altså flytte det. Så har du mulighed for at flytte det rundt her og få apps længere ned, hvis det er det, du vil, og så videre. Og det fungerer jo ganske udmærket, og hastigheden mellem bladringer og så videre, det er også udmærket. Man kan måske sige, at listen kan hurtigt blive lidt lang, hvis man gerne vil have en masse tv-kanaler og en masse apps ind, men funktionelt er det simpelthen udmærket og en klar forenkling i forhold til, hvad vi har set tidligere fra Panasonic, hvor det har et meget sådan tunge skærmmenu, og her har vi en mere simpel og let udseende, som nok vil tiltale mange og lidt mere moderne måske. Fra hjemmeskærmen, der er der også mulighed for at søge efter indhold. Her har vi valgt at søge efter kendetypen, og det kører faktisk lige nu på TV1, og ellers så kan du se, hvornår det kommer igen. Og der er også nogle YouTube-klip med kendetypen her nedenunder, og noget mere internet og så videre. En funktion, som kan være lidt fix, hvis du lige står og gerne vil søge på indhold og så videre, og se noget mere om det.